Diablo er i dag ved Humlehallen, hvor der jo er masser af mennesker. Grunden til det er, at udlændinge- og integrationsminister Mattias Tesfaye om lidt kommer til informationsmøde omkring beslutningen om at flytte udrejsecenter for kriminelle asylansøgere til Bagenkop. Og man kan mærke modstanden her, men det er man altså også kun på Restenøen dagen igennem. Allerede når man kører fra Langelandsbroen, bliver man mødt af skilte, hvor der står Langeland står sammen, vi siger nej til Tesfaye og så videre. Vi talte på turen fra broen og bare her til området 97 forskellige skilte. Man står sammen på Langeland om at være imod udrejsecenteret. Det vi også kunne mærke med de mange indslag, vi har lavet rundt omkring fra den lange ø her i løbet af dagen. Jeg har været i Bagenkop rigtig mange gange, og en af grundene til, at jeg elsker at komme her, er jo altså, at der er sådan en god, hyggelig stemning, en positiv ånd og en tro på, at selvom nogle gange kan tingene godt gå lidt ind imod, men man er nødt til at kæmpe for at komme videre. Og sådan er der selvfølgelig stadigvæk i Bagenkop, men der er en helt anden trykket stemning, end der plejer at være. Nina Fien Kromann, du startede her i slutningen af marts som restauratør her på havnen i Bagenkop. Yeah. Hvordan har du det nu? Jamen, jeg ved næsten ikke, hvordan jeg skal beskrive det. Det er en blanding af frustrationer, jeg vil eddermame ikke give op, og jeg har en drøm med en ny restaurant, jeg vil have ulevet, og jeg har en familie, jeg vil passe på, men det virker eddermame som en kamp, der aldrig har været før. Ja, det må jeg sige. Der har jo været et asylcenter før. Hvad er det, der gør jeg ekstra utrygge den her gang? Jamen, altså, det er jo ikke fordi, at man ikke har lyst til at have asylcenter igen. Vi har også haft fængsel derop. Det er ikke det, der er problem. Det, der er problem, det er, at det er en rigtig, rigtig hård kerne, vi får. Kan vi overhovedet have vores børn løbende rundt på gaden, uden at være bange for, at der sker dem noget? Kommer der overhovedet turister til? Bliver husene solgt? Vi ved ikke, hvad der er for nogle mennesker, der kommer. Når jeg er i Bagenkop, så oplever det her sammenhold og det her meget åbne samfund, som er klar til at tage folk ind. Kunne I ikke bruge det til at hjælpe dem i udrejsecentret på vej? Jo, det kunne vi vel godt, men altså ham, Mattias der, han har jo meldt ud nu, at det er en rigtig hård kerne, og han jo ikke vil have dem i sin egen baghave. Så jeg tænker, at det er nok ikke en opgave, vi som frivillige og som beboere på Langeland kan løfte. Så nej, jeg synes ikke, de skal være her. Der har været tale om, at I blandt andet kan få hjælp til måske at få vagter eller videoovervågning eller noget lignende. Vil det ikke hjælpe? Altså, jeg synes jo ikke, at man føler, som om det er et trygt miljø og et trygt samfund, man bor i, hvis hele byen er fyldt med politi og vagter alle steder, hvor man kan komme hen. Jeg synes ikke, at det udtråler, at det er et trygt sted at være. Og hvis jeg må sige, hvis jeg havde valgt, at det var sådan, det skulle være, havde jeg ikke valgt at bo her, hvor jeg bor. Vi har så mange gode kvaliteter hernede, og man føler lidt, at der kommer noget nu. Man skal lære at kende vores børn, som går trygt rundt her i Bagenkop og ja, på Langeland i det hele taget. Vi er trygge familier, der kan være, hvor vi vil. Og så skal vi til at have politi og vagter alle steder. Jeg synes, det kun er utrygt. Vi ved, der er nogle politikere, der lytter med på radioen her i dag. Hvad har du at sige direkte til dem? Jamen, de er slet ikke klar over, hvad det her det gør ved sådan et samfund, og slet ikke for Langeland. Vi er på vej op nu. Vi har kæmpe, og vi kæmper, og vi kæmper for at vise Danmark, at vi godt kan, og vi er ikke bare et sted, hvor samfundet er gået i stå, hvor vi kun har ældre mennesker, og vi kun er et problem for hele Danmark. Vi kæmper, og de er slet ikke klar over, hvad der kan ske ved, det, der sker nu. Der er jo masser af skilte og flag på halt, og Langeland står sammen, og I kæmper. Tror du, det hjælper? Ved du hvad? Sådan som jeg er indrettet, så skal det hjælpe, og det kan hjælpe, og vi bliver bare nødt til at stå sammen. Det kan simpelthen ikke nytte noget. Jeg vil godt indrømme, at det er nok en af de største kampe, at jeg har kæmpet i mine 40 år. Men det skal simpelthen lykkes, fordi at hvis det her det sker, så tør jeg slet ikke tænke, hvad konsekvensen bliver. Nu er vi på besøg hos en af naboerne til Holmegård, og det er dig, Kim T. Hansen. Ja. Hvad var din reaktion, da du fik meldingen onsdag formiddag om, at der skal ligge et udrejsecenter lige her i baghaven? Jeg var i chok, og jeg begyndte at ryste og fik tår i øjnene, og mit liv forsvandt faktisk fra sekund til sekund. Fordi vi havde jo godt set, at der skulle være et center med 130 hårdkogte forbrygere, så det kunne kun være her på Langeland derovre. Så en halv time før pressemødet vidste jeg det faktisk godt.
at jeg blev her. Men der har jo både været fængsel og tidligere asylcenter, så I er vel vant til at have gæster i nærområdet? Ja, også i baghaven, men dengang er det jo hårdkogt kriminelle uviste, dømte. Voldtægtsmænd, drabsmænd, pædofil. Det har de andre ikke været. Det har været almindelige flygtninge. Da vi kom hertil, der skulle du lige over, fordi du var på besøg hos naboen. Kan du ikke prøve at beskrive, hvordan det er at bo her, og det naboskab, I har her, som det er nu her i dag? Jo, men mig og Erik, vi har boet over i 74 år, har jeg født på den gule gård over på den modsatte side. Og jeg har boet her i 35 år, og vi har fjernskilt i vores have, fordi det var jo kun til besvær, når man skulle slå græs jo. Så vi har haft det rigtig godt i alle de år, med skiftende naboer på de andre sider, som har, og det har været, I kan jo se området, det er jo idyllisk, og skønt, og grønt, og solen skinner. Men der trækker sig mørk skyer sammen over os i øjeblikket. Jeg ved, at du er fast besluttet på, hvis det her udrejsecenter bliver til noget, så har du ikke lyst til at bo her. Det er rigtigt. Jeg vil ikke kunne sove her om natten, når jeg har forbryger rendende rundt om mine ben, og rundt i min have. Og ikke kun småforbryger, men voldsmænd, drabsmænd, som sagt før. Og du har faktisk taget konsekvensen allerede nu og sat det til mailer? Det har jeg, ja, som kommer på tirsdag, og jeg har så ikke den eneste, som har betudt mig, for det er ikke det gode idé. Om ikke andet så en protest imod diktaturet, som åbenbart er blevet stedet for demokrati. Vi lever nu, siger du, netop i demokrati, at der er jo både altså, kommunalpolitik og landspolitik, og man har både repræsentanter i Folketinget, og jo altså også folk fra kommunalbestyrelsen, der er involveret i landspolitik. Hvordan tror du, at det er blevet jer, der er endt med sorte pære? Det vil jeg tro, det gør, fordi Socialdemokratiet de har 2800 stemmer på Langeland. Og det er jo en brøkdel, de mister ved at lave et center herovre, fordi på landsplan mærker de jo ikke det. Og problemet er jo så, at vi ikke er så mange indbyggere jo. Jeg har lige siddet og kigget på Lindholm, der er 600 indbyggere. Vi er 465, men her kan de jo bare gå, de skal jo ikke sejle eller svømme over, vel? Så det er trist. Man kan mærke på dig, jeg har også talt med dig tidligere, at du er rigtig ked af det. Kunne man gøre noget, tror du, for at få det til at virke? Jeg tror, jeg har også lige været på nyhederne og læst SF's ved at stemme imod regeringens forslag der, så hvis det holder stik der, så kan vi flytte nogle ting nu her senere i dag. Og så må vi så se, om SF holder ved det, at I vil stemme imod, fordi så står vi rigtig godt. Og så bliver jeg sgu boende. Dorte Ullemose, du er jo tidligere medlem af Folketinget og byrådspolitiker i Svendborg Kommune. Hvorfor er du kommet til Bagenkop i dag? Jamen, jeg er en tur herovre sammen med vores formand, Christian Thulesen Dahl, for lige at se forholdene her omkring Holmegård. Vi har været på Langelandsfortet for at høre lidt om dem. Går det lidt ud over turismen, at der kommer sådan nogle hårdkogte kriminelle, og lige sådan naboer omkring eller Holmegård også. Vi synes jo ikke, at der skal være udrejsecenter her på Langeland, men vi synes heller ikke, at der skal være udrejsecenter i nogle andre danske kommuner. Det udviste kriminelle udlændinge, det betyder, at de skal ud af Danmark. Det er vores første prioritet. Men der er jo penge at spare ved at vælge Bagenkop frem for f.eks. Lindholm. Jamen, jeg ved godt, at regeringen de sætter økonomien over folks tryghed. Jeg er ikke sikker på, at det her det bliver billigere end Lindholm, fordi jeg kan allerede høre nu fra Mathias Tesfaye, at der skal være indhegning, der skal være overvågningskamera, der skal være mere politi osv. Så det er et spørgsmål om, det sidst ende bliver billigere. Men det synes jeg heller ikke er det, der er helt pointen. Det, der er pointen, det er, at de her mennesker, de skal slet ikke være blandt befolkningen. Hvis man ikke vil have dem ud af Danmark, som vi jo vil ved at ændre nogle gamle forældede konventioner, så er plan B og isolere den på en ø, hvor de må frihedsberøves. Hvor de ikke er sammen med nogen befolkningsgrupper. Et af argumenterne for at lægge udrejsecentret her i Bagenkop er jo, at det er langt væk fra en storby, siger man. Nu er du byrådspolitiker i Svendborg Kommune. Hvad tror du, det kommer til at betyde for Svendborg? Det kommer selvfølgelig til at betyde noget for Svendborg. Altså, der går en bus lige uden for udrejsecentret til Rudkøbing, og der kan man komme videre til Svendborg, videre til Odense. Jeg tror ikke på, at man skal være meget naiv for at tro, at de sidder og spiller ludo på centret en hel dag. Selvfølgelig kommer det til at betyde noget for Svendborg også, og også utryghed, og der er mange narkodømte her. Jeg tror, det er 20% der er narkodømte, og vi har masser af stoffer og sådan noget, der bliver solgt i Svendborg, så det bliver en kæmpe udfordring for Svendborg. Det er jeg ikke i tvivl om. Der er mange oppositionen, der er imod det her og vil gøre noget, men hvad kan man egentlig gøre?
Jamen, et flertal i Folketinget kan, hvis man vil, ændre nogle konventioner, som gør, at vi bliver herre i eget hus og får de her kriminelle ud, for de er udvist. Det vil sige, at de skal slet ikke være her. Det næste, man kan gøre, det er, et flertal beslutter, at de skal isoleres. Og det er det, vi ønsker, enten på Lindholm eller i Grønland på en flådestation, hvor de ikke kan komme i kontakt med befolkningen. Det er utrygt, at man ved, der går dybt kriminelle folk rundt og skaber utryghed blandt befolkningen på Langeland, men også hvis de bliver flyttet til andre kommuner. Her ved Humlehallen er der masser af mennesker, der er mødt op. En af dem kommer fra nordenden af Langeland op fra Lohals. Det er spidskandidaten for det radikale venstre her på Langeland, Søren Ramsing. Og lad mig lige starte med at sige, altså der er jo taget tendens til måske historisk set, at nord og syd måske nogle gange kunne have lidt kontroverse, men I er her, I bakker også 100% op fra Lohals op om det her. Ja, det gør vi. Altså, vi er jo en ø, og vi er en kommune, og vi slår skulder ved skulder. Og det gør vi også i den her sag, naturligvis. Man fornemmer jo, lige når man kommer af broen, at det er en sag, som hele øen kæmper for. Vi har talt 97 skilte fra broen og så herop til. Men det er vel ikke kun altså, her på Langeland, det er vel på hele Sydfyn. Er det også noget, du oplever? Altså, det er også min fornemmelse. Altså, det er helt oplagt, at herovre, der er folk er chokeret, og folk er, der er nærmest en oprørsstemning herovre. Altså, det her vil vi ikke kunne leve med overhovedet. Så jo, og det spreder sig også ud selvfølgelig over mod Svendborg og Sydfyn. Så jo, sådan er det. Jeg kender dig fra flere sammenhænge, blandt andet er du en af hovedkræfterne i Frikadellefesten, og du slår mig som en sindig mand, der tænker først og taler siden. Jeg ved, at du jo også er sagfører, og på den måde jo også har juridisk indsigt. Altså, holder det overhovedet vand, det her? Umiddelbart gør det et stykke hen ad vejen. Men spørgsmålet er, hvordan ministeren han vil se på, at der viser sig et flertal imod det her, eller det viser sig måske endda, at Socialdemokratiet står helt alene med ønsket om at få placeret udrejsecentret hernede. Det er den ene del af det, og så er der måske nogle planmæssige problemer i det. Altså det her forslag bærer præg af, at man ikke har lavet nogen undersøgelser overhovedet herovre. Og jeg har i dag talt med en af de førende eksperter på det her område, som i hvert fald mente, at det kunne komme på tale, at man skulle lave sådan en strategisk miljøundersøgelse herovre, som en del af selve planprocessen. Og det er jo selvfølgelig noget, vi vil prøve at kigge på, men det er jo noget, der bare skyder processen. Men det siger jo bare, at man har ingenting foretaget, så man har ikke været inde og kigge på, hvad betyder det her for Langeland. Man har ingenting undersøgt, man har ikke kontaktet kommunen, man har ikke haft kontakt til nogen herovre, men melder bare ud, at nu er det sådan, vi vil gøre det. Og det er på ingen måde i orden. Ja, den der siger, at centret skal jo ligge et eller andet sted, så medmindre man politisk, og det gør det radikale venstre, ikke går ind for eksempel at bryde konventionerne, jamen så må man jo acceptere, at det skal være et eller andet sted i kongeriget. Ja, men det behøver vel ikke nødvendigvis at være et center. Altså, det kan jo laves på mange måder. Men det er jo noget af det, jeg synes, vi ikke umiddelbart skal blande os i. Det, vi kan sige, det er, at vi kan ikke leve med det herovre. Og så må man på Christiansborg sætte sig om et bord og prøve at finde ud af, hvordan kan det her håndteres på en ordentlig måde. For det hjælper ikke noget, man har et stort problem et sted i Jylland, og så flytter man hele problemet herovre på Langeland. Det løser jo ikke noget. Du har været en af dem, der har været med til at kæmpe mange gange her på Langeland for mange forskellige sager. Tror du på, at I kommer i mål med den her? Tror du, I forændrede beslutningen? Ja, det tror jeg rent faktisk på. Altså, jeg synes, det må være meget, meget svært for regeringen og ministeren her at holde fast i det her med det flertal, der er ved at dukke op imod det her. Så jeg tror rigtig meget på, at man selvfølgelig må stoppe op, fordi man kan jo ikke. Der er grænser for, hvor arrogant. Altså en ting er, at man er arrogant over for os på Langeland, men der er også grænser for, hvor arrogant man kan være over for de støttepartier, man har i regeringen. Bjørn, du kommer jo stort set lige fra Folketinget, hvor du var nødt til lige at være med i en afstemning også. Kan du ikke prøve at fortælle om dine sidste 24 timer, hvordan du har oplevet alt det her? Jo, det kan jeg godt. Altså, det er jo lidt mere end 24 timer, at jeg fik meddelelsen, jo ikke i går, men aftenen før det, om at man har besluttet sig for at købe Holmegård til et asylcenter. Og siden den beslutning blev offentligt, har jeg ikke sovet så meget. Altså jeg har både, ikke bare i går, men også dagen før det, ligget og ventet og drejet mig lidt i forhold til, hvordan jeg skulle prøve at se, om jeg kunne finde på et eller andet godt ud af den her situation. Og det må jeg bare sige, at det kan jeg ikke. Altså jeg oplever det som
en meget, meget dårlig beslutning, som jeg er meget, meget uenig i, og som jeg også er meget, meget ked af og sur over, kommer til at påvirke ikke bare mit eget lokalsamfund, men også alle de mennesker, der er her, dem, som vi alle sammen bor iblandt, det er jeg rigtig ked af og skuffet over. Kan du prøve at beskrive, hvordan du oplever stemningen og temperaturen inden for Christiansborg omkring det her? Jeg oplever sådan set, at mange fra de andre partier har forståelse med, at den situation, som jeg står i nu, er en rigtig træls situation, fordi at der er ikke nogen, der har lyst til, at man får meddelesen om, at det er ens område, hvor der skal ligge et udrejsecenter. Men jo også, at det jo er en... Det er jo et politisk potent emne, der fylder meget, og som der er mange, der har holdninger og meninger til. Men man kan sige, i virkeligheden så er der jo... det, der fylder allermest på Christiansborg lige nu, det er jo bare, at det her er en beslutning, der er blevet breaket, og det er der mange, der er uenige, inklusive mig selv. Kan du prøve at sætte et ord på den her splittethed, der er mellem at være langelandsk valgt socialdemokratisk folketingsmedlem, det regerende parti, og så samtidig jo være langelænder med stor del? Ja, det synes jeg er svært. Altså, jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig svært, fordi at det her jo er... at det stiller mig jo lidt mellem, imellem to stole, og det synes jeg da ikke er særlig rart. Altså, jeg er valgt til Folketinget på Socialdemokratiet, og er nok socialdemokrat helt ind i knoglerne, men synes, at den her beslutning, vi har truffet nu, er enormt dårlig. Men først og fremmest, så er jeg jo rigtig ked af det, fordi det kommer til at påvirke ikke bare mig selv, men det lokalområde, som jeg er en del af, og de folk, som jeg bor i blandt, og derfor kan man sige, den opgave, jeg har nu, som så også følger med, det at være valgt af de mennesker, der er her, det er jo sørge for, at den tryghed, som vi alle sammen har knoklet for, også skulle blive bedre det sidste par år, at sørge for, at den ikke kommer til at lide knæk, bare fordi der er nogen meget langt væk fra, hvor vi bor, der har truffet en beslutning om, at vi skal huse et udrejsecenter. Og så vil jeg sige, at det, jeg næsten synes, er det værste ved det her, det er, at vi har været igennem mange ting hernede, og vi lever nu i virkeligheden nogle ret simple liv, mange af os. Det gør jeg i hvert fald, inden jeg blev politiker, men hvor at vi kommer igennem dagen og vejen med det, som der skal, og vi gør sådan set det, vi kan, og knokler for at få den ting sammen. Og jeg synes, det sværeste at acceptere, det er næsten det der med, at man fra den ene dag til den anden skal få reddet den hverdag op, og se folk blive så ked af det, og sure og frustreret, som man bliver i dag, fordi der er nogen, der træffer den her beslutning overhovedet på en. Det synes jeg er svært. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.